We got ourselves a broken arrow. That's what we call it when we lose a nuclear weapon. Now, bad will be measured. The nukes are gone. In megatons. Ah! Travolta, Slater, Broken Arrow. Damn, what a rush! Mellem måltiderne skal børnene have noget, der ikke ligger for tungt. Kindermælkesnitte, lavet af hvedemel, æg, smør, sukker, honning og frem for alt sød mælk. Kindermælkesnitte er den lille, lette og righoldige mælkebid, som børnene elsker. Find den på køl ved siden af mælken. Bare rolig. Med et eksklusivt kort bestemmer du selv, hvornår du vil over Storebælt. Du kommer altid med første færge, bare du stempler ind 5 minutter før afgang. Halsskov Knudshoved, direkte fra motorvej til motorvej, hver halve time. Kun de færreste kender spyttes betydning for tandhygiejnen. Det gør Sentium nu noget ved. Laboratorieforsøg har vist, at enzymerne i dit spyt hæmmer bakterievæksten og derfor beskytter tænderne mod karies og andre tandsygdomme. Sentium er den eneste tandpasta, der indeholder enzymer. Enzymerne i Sentium forstærker spyttets naturlige beskyttende virkning helt op til 4 gange. Kun Sentium med enzymer styrker mundens naturlige forsvar. De er jo helt stive frossen. De er jo sædelige. Jeg vil gerne have 2. Ej, ved du hvad? Hun er også begyndt at drille mig med, at jeg ikke kan sige det. Kan du ikke godt hjælpe mig, hva'? Jo, vi kan jo fryse dig ned, indtil lægeren de har fundet en vaccine. Hvis jeg skulle fryses ned, så jeg havde taget noget varme og tøj på, da. Ah, pyt, nu skal du se. Nu får du lige sådan en pakke mellemfine ærter her i nakken. Du kan godt træffe og komme til at se et stykke tid. Jamen, hvad så, hvis du har solgt butikken, og de tør mig op, så kan jeg ikke få skvas. Det har jeg da tænkt på. Hvad så har de? Nøj, skvassis. Find mig først op, tøs, når videnskaben kan kurere talefejl. Når du så vågner, så er de talecenter erstattet med et par mikrochips. Ja, hvad kan man ønske mere? Ischips og skvass. Du kender det godt. Du bliver lagt på ryggen uden at blive spurgt. Og får en almindelig ben på. Så længe du er lille eller ok, men når du begynder at gå, er omgå meget bedre. Mor, nu er det din tur. Libero Up & Go giver frihed til bevægelse og suger bedre end nogensinde. Den blæ uden tape til små krudtugler. Libero Up & Go. Sikker fri og god mod numsen. De nye Duo Action Tabs fra Neofos med opvaskekraft i 2 lag fjerner selv indtørrede madrester. Derfor anbefaler Bosch Neofos Duo Action Tabs. Jeg har søgt den perfekte mascara og fundet Volumizim fra Perfektion. Den giver mig tættere vipper øjeblikkeligt. Volumizim Mascara, en nyskabelse fra L'Oréal's laboratorier. Den specielt udviklede børste skiller vipperne ad og dækker dem med mascara tilsat vitaminer. Det giver ekstra fylde, stærkere, tættere og blødere øjenvipper, der ikke klipper sammen. For mig er det bare perfekt. Volumizim Mascara for L'Oréal Perfection. Den perfekte make-up med plejende effekt. Så ligger den klar. Opsamlingspladen med alle finalisterne fra TV3's store tv-succes, Stjerneskud. Alle sangtalenter kommer så tæt på originalversionerne, at man næsten ikke tror, det er sandt. 13 topbeats og 3 karaoke-numre, som du selv kan synge med. Stjerneskud. Køb CD'en nu.